og velkommen til den her video. Jeg skal lave nudler. Men vi pranker Romeo med det her. Glemmer chili smag. Dun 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 dun. Ananasini cappuccini. Stærke pulver. Stille makataka. Cipro Supra Cipralini Watermalini. Tung tung fra hovedet. Er du ikke det? Hej alle Cipra Supra Cipralini. Det brænder. Ej, er der ikke chilismag? Nej, omvendt. Ej, men du skulle se chili i fucking flot. Der skulle være ikke chili i. Og så nudler det af. Ej, jeg har nu bare... Fuck mom, I called the cops on you, nigga. Har I også et big forehead? Hvor det var KSI. Måske siger Johan eller Laura J. det her til den. Jeg må også den ikke. Vi skal spise. Nej, men jeg er ikke sulten. I hvert fald ikke endnu. Chicken wing. Chicken Der wing. ligger peberfrugt. Chicken wing. Og se, der ligger en peberfrugt i. Ikke lige ro, men det er bare sådan, der ligger en peberfrugt i. Er det varmt? Hvad fanden snakker du om? Spis. Ej, skal vi lige se vores nudler? Det var fint. Hvor piller little bro det af? Jeg kan se knuller. Knuller. Jeg blev brændt for helvede. Det er min nudler. Jeg har aldrig set knuller sådan der, mand. Ej, så er det bare der, hvor den har springet, og så får jeg det godt. Spis. I morgen skal du slagte. Hvad med Hector, siger jeg? Det var bare til Hector, okay? Nej, Hector er min kære. Jo, okay. Ja. Men fuck. Jeg vil De også sidder fast, når man har dyr. Skal du ikke spise den? Det er pisse varmt, din idiot. Du må gerne se lidt YouTube og vise den til YouTube. Det ser bare helt underligt ud. Prøv at se det her. Jeg har aldrig spist nudler før sådan her. Ja, eller det.
Spis, mor skal du slagtes. Det er fucking varmt, din Tell me idiot. you're still mad because I gave you a whooping. No, it's because you lied to me. Giv mig What are you først godt lige talking se. about? I found your driver license, and you're not my mom. Your name Jeg is skulle lige på noget. Your name is Lalalava. Jeg ved godt, at det er lidt kedeligt, men I skal sgu se, hvor meget hun spiser nudler. Jeg spiser dem sundt. Jeg vidste ikke, at det her... Jeg vidste ikke, at det var på nudler. Hvad fuck er det? Det var det der klister noget der. Jeg sætter lige på linsen. Nå, men så ser det jo grimt ud. Hold kæft! Jeg kan bare ikke se Romeo. Frigo! Frigo, Camilo, Bufo, Dedelo. Koko! Hvad er det her? Kom, skat! Kom! Vi kommer lige til at se Koko lige om lidt. Kom, Koko! Ja! Ja! Koko, her! Oh shit, Nikke. Jeg ved ikke, hvad den lige gik ind på. Jeg var inde på YouTube. Du skal herover. Du skal herover, vel? Ej, fuck, jeg rørte ved fucking din nudel. Ja, Koko, der skal herover. Du skal ikke røre. Det er Koko, der skal herover. Tralala, porco Dio e porco Allah. Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Oh, fuck you. Fortnite quando a un punto Hvor ligger jeg, Koko? ricca cappella. Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada Du orang sagde, der ikke var chilis med i. Hvad fuck snakker du om? Prank! trippi troppi, troppa trippa. Det bliver actually lige pranket. Trattoni tritati, triplicati, tropicali. Jeg blev pranket. troppo Også Koko. Og se, det er bro blev pranket. Cucina, il pretiletin in piscina, formaggio alla trullalina. Flyt dig! Ecco a voi, pussini sushini, Hej. leggendario, gattini wasabini. Pur, prr. Capu, cappuccino, Niggersino. Okay, der ligger fucking chili på den. cappuccini. Og så Bri, bri. Bicus, bicus, un piccolo riccio le cui spine sono fatte di succose Koko, nu fucking flytter du dig, din tykke. liri lari là, elefante del deserto che cammina qua e là. Con la sua conchiglia e un orologio che fa tic tac, le spine del cactus mettono un attacco flashback. Det er så helt Glor på. Frutto drillo. Det er helt så dejligt, når Nel man fondo sådan... della palude, Når vi har sådan stået i il suo corpo era 3 timer, som un'enorme virker så anguria a smager det vildt strisce, godt. ma la testa e la coda, tutto alligatore. Glorgo, coccodrillo. Los trallaleritos dicen tralala, los trallaleritos dicen tralala, los trallaleritos dicen tralala. Tala! Fordi... Burbaroliduliloli. Der gik Capibarello Koko med sit store cocossini. numse. È molto raro trovare sulle coste di Bali una noce di cocco unica nel suo genere che contenga un capibara al suo interno. Si tratta di un evento molto raro. Det er den lille mit oldefar. Celebra Dai, l'arrivo dai, del Lino dio capibara Bilbo. cocco. Det her, det er vildt. Frigo Camelo, camelo, Buffo, buffo fardel, Han har sgu da ikke en kasket på! Det her, det var vildt. e calore. Un Lo fa frigo il camelo caschetto. cammina con amore. Con stivali giganti e passo lento. Scrivete di Ha canto. perso la gioia, ha I perso il mettete momento. gioia. Bananita Dolfinita. dolfinita. Pulli. Nå, hej hej. Nej!